synd. Ja. Jamen, det var meget godt alligevel på. Ja, 2 timer lidt kappet her i forhold til sidst. Så hvad så siger igen, det der så sker, det er jo, så får man måske ikke helt forberedt den tidligt nok, fordi man prøver at arbejde. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker, men så bliver buerne i hvert fald noget større. Og fra 5 til 6 blev for stor. Ja. Der havde jeg bedre fat i den første gang. Ja. Men det gjorde den også nede i buen, dernede ved tunnelen, der er du også, den er for langt ude, ikke? Til gengæld bliver min 8 til 9 til 10 bedre denne her gang. Specielt der, hvor hun kommer ud af posen. Ud over springer tilbage Ja. igen. Og den bliver meget, meget bedre. Det må man sige, at det også er god til den der. Bare lige den der.